Hej sammen og velkommen til min kanal. Jeg vælger fremover at sætte mig herover, fordi jeg synes det er et meget godt sted jeg har valgt. Men i dag tænker jeg at jeg vil lave en haters video, og det bliver min sidste, fordi at jeg er ved at være lidt over, at jeg får det samme og det samme kommentar. Så det bliver min sidste kommentarvideo. Og jeg tænker at fra i dag der vælger jeg slet kommentarerne. Fordi jeg er ved at være, som sagt, irriteret over dem. Men jeg synes bare, vi skal komme i gang. Papaya er ikke dansk. Shit, dum, oh my god. 21-årig pige kan ikke dansk. Jeg er ordblind, så nogle gange synes jeg, det er svært at læse, hvad der står, selvom det er på dansk. Du er en lille, klart kælling. Du er pissegrim. Og du er pisse ulækker. PS, du er lækker med et i foran. Okay. Ja. Du er virkelig dårlig til at lægge eyeliner. Jeg ved godt, at jeg ikke er verdens bedste til at lægge makeup. Men jeg ved heller ikke, hvordan man lægger den rigtig gode makeup. Og jeg lægger eyeliner på min måde, fordi jeg synes, det fungerer godt for mig. Og så er jeg sådan set ligeglad med jeres kommentarer. Du har ikke nogen fremtid i verden, din fede ko eller så, du vælger selv. Undskyld mig, hvad er dit problem? Dårlig kvalitet, køb nu et kamera. Jeg har jo i lang tid optaget på min mobil, fordi jeg synes, det fungerede godt for mig. Og så da jeg var nede og købte det her kamera, så sagde Elgiganten, at man godt kan optage med sin mobil. Det skal bare være en iPhone 6, men jeg har så valgt at købe et kamera. Så undskyld, at der er gået lidt lang tid, før jeg endelig fik sparet sammen til at købe det her kamera. Du er tyk. Jeg ved godt, jeg har lidt del her og der. Det er også derfor, jeg snakker om, at jeg vil begynde at spise lidt sundere og løbe flere ture. Synes det er lidt upassende, at du daily vlogger, og at du så kun filmer med mobilen. Som sagt, det er en mulighed for, at man kan optage med sin mobil. Dårlige storytimes nogensinde. Jeg lavede på et tidspunkt en storytime, hvor jeg snakkede om to mænd, som den ene flirtede med mig i bussen, den anden den tog hånden på min skulder og sagde hej smukke. Og jeg synes, disse to historier, det var nogle rigtig, rigtig ubehagelige historier. Og jeg tænker, at det er derfor, man laver en storytime, det er for at snakke om de ubehagelige ting, som der er sket. Og jeg tænker, at jeg selvfølgelig vil finde linken ned i beskrivelsen, så kan I tjekke den storytimes ud. Og jeg tænker, i stedet for at skrive dårligt storytime, så måske man kunne skrive, hvad jeg kunne gøre bedre. Jeg ved som sagt godt, det er min kanal, og det er mig, der skal bestemme, hvad der skal være på. Men jeg synes, det er meget rart at få hjælp fra jer en gang imellem. Du har angst, men alligevel er det på YouTube. Det skal så lige siges, at jeg har intet imod at optage video til jer, men jeg kan ikke lide at møde folk. Det er også derfor, jeg ikke kan lave beat-up, fordi jeg får det rigtig, rigtig dårligt. Og der er mange YouTubere, som kun laver video og ikke laver meetup, så det kan man sagtens. Og så den sidste kommentar, det er hvorfor jeg hisser mig op, når jeg får underlige kommentarer. Og så burde det slet ikke være på YouTube. Mange af de kommentarer jeg har fået, har jeg hisset mig lidt op omkring de andre videoer, fordi jeg prøver at forklare mig flere gange, at jeg for eksempel ikke er handicappet. Og det forstår folk ikke, og så bliver jeg irriteret over, at jeg får den samme kommentar igen og igen. Og det er også derfor, jeg vælger at stoppe med at lave de her videoer, fordi at jeg nok kan se, at jeg har hisset mig lidt op, og jeg synes, det er irriterende, at jeg får de samme kommentarer. Så jeg håber, at I kunne lide de her haters kommentarvideoer, og at I vil prøve at slappe lidt af med at skrive de kommentarer, fordi jeg vælger bare at slette dem. Men der skal selvfølgelig også være plads til folks meninger, men I skal bare lige være forberedt på, at jeg nok sletter kommentarerne. Og at
os YouTubere, vi får haters kommentarer, og det må vi bare leve med. Men nogle af kommentarerne har bare været lidt irriterende at se på. Det var også derfor, jeg på et tidspunkt valgte at slette min video, hvor jeg snakker om min første gang, jeg havde sex. Fordi der fik jeg haters kommentarer hele tiden, og så begyndte folk også at genere mig på Snapchat, og det synes jeg, det var for meget. Og så derfor valgte jeg at slette den video. Og jeg laver ikke den video igen, fordi jeg gider ikke at høre på haters kommentarerne. Men jeg håber, at I har det godt, og at I kunne lide den her video, og så ses vi selvfølgelig snart igen. Hej hej!